Skal jeg trykke? Der var altså også en lille smule. Ja, jeg bliver betalt. Mor, du skal trykke lige så snart det er færdigt, og det er klinget af, så trykker du. Bare når filmen er færdig, så tæller du til 3, og så trykker du. Når du ikke kan høre tonen mere, så tæller du til 3 og trykker du. Ja, ja. Ja, det er fint, men vi tager bare en til med det samme, og så er det færdigt med det. Ja. Det er skide godt, Man kan ikke lave sådan lidt om på det. Jeg kan ikke have det gennem på det. Vi tager en helt, jeg skal gøre det. Ellers så tager vi det med, vi tager 2. Det er jo heller ikke mig, vi skal høre. Det er Nej. Vi står sammen om det her, ellers så kan det være, at jeg kan få til at klippe det sammen, den der laver det. Hvordan så det ellers ud, mor? Ja, altså du var lidt uskarp, sådan her. Altså, jeg kunne ikke se dig, altså man kunne se, jo, man kunne sagtens se dig, men man kunne ikke se øjnene og sådan noget, som man kunne den første. Den var knap så super skarp derhen. Hvor var den ikke skarp? Det ved jeg ikke. Men altså, det er jo ikke dig, de skal se, de skal jo høre musikken. Og bare se, at du ja, det er fint nok, det der. Det er fint nok, men altså, nu skal du bare trykke på den igen, og så skal du være sikker på, at den går ned på 0 og starter op igen, ikke? Ja. Så vi har. Vi snupper ind til det samme. Jeg skal bare lige være sikker på, at det står rigtigt. Står jeg rigtigt? Lidt til den side. Ej, lidt sådan. Ja, det vil nok være det bedste. Ja. Og så trykker jeg, hvornår siger jeg? Men du trykker bare, når nu tæller du til 5. Du siger, nu tæller jeg ned på 5, ikke? Ja.